sat den på automatik? Ja. Eller på hvad? Ja. Eller filmer du? Modbat. Satan. Hvad er der vejen, Vonne? Jamen, det er jo ikke sjovt at gå på. Er det ikke? Det er ikke sjovt. Filmer du? Men ellers er det lækkert, og vandet her, det er ikke 36 grader. Her tror jeg kun, det er 28. Så det er lækkert. Men bunden er ikke så sjov at gå på. Nej. Man har nemt ved at falde. Ja, det har man nemt ved at falde. Er det dejligt, Vonne? Ja. Og hvad temperatur har vandet? Samme temperatur, som jeg har. Nogle af 30 grader. 36. Ja.